Har du nogensinde hørt om Absalon? Overhovedet ikke. Jeg aner ikke, hvem Absalon er. Ved du, hvem Absalon er? Jeg kender navnet fra julekalenderen, men ellers ikke, nej. Ved I, hvem Absalon er? Nej, ikke. Kender du Absalon? Nej. Har I hørt om ham før? Nej, men jeg har hørt om Kim Absalon Kofod. Det er Simons far. Det er den eneste. Hedder han Absalon? Ja, Kim Absalon Kofod. Det var da hyggeligt. Ja, jeg addede ham på Facebook, han er ikke svaret. Okay. Ved du, hvem det er? Nej. Har I hørt noget om ham? Lidt. Men jeg kan ikke huske, om han har. Han har noget med mangfoldigheden at gøre. Han var ærkebiskop. Nå, jeg skulle det vidste godt. Jeg har været... Er der sådan en statue af ham? Ja. Den har jeg set. Ved du, hvornår han fandtes? Hvornår han levede? 1760 til 1840. Ja, han er bare irrelevant, så ikke? Det lyder som en lav fra Alice in Wonderland. Perfekt! Jeg ved, at det var en mand, og han døde, da han var... Hvor lang tid siden er det, han døde? Eller hvor mange år siden er det, han levede på jorden? Nu skal jeg tænke mig om. 400. Nej, det er faktisk mere. 1000? Nej, det er 668 år siden. Nå, ja. Det er bestemt tal. Det ved jeg faktisk ikke. Det er rigtigt. Hvad ved du om Absalon? Det var ham, der byggede, eller sådan opførte København, eller var et eller andet. Der var faktisk en, der hed mere end de fleste. Ja, utroligt. Absalon var en dansk biskop og ærkebiskop. Absalons forældre var Asserig og Inger Eriksdatter. Han var førstebror til Valdemar den Første. Han var født i ca. 1128 i Fjenneslev på Midtsjælland og døde den 21. marts i påsken i 1201. Han var født ind i den rige sjællandske adelslægt, Hvideslægten. Absalons far Asserig var et af rigets mægtigste mænd, og hans mor Inge var datter af den svenske konge Erik den Hellige. Men allerede fra fødslen var det sikkert meningen, at Absalon som den yngste dreng skulle gøre karriere inden for kirken, mens hans storebror bestyrede familiens ejendomme. Absalon er kendt som Københavns grundlægger, men det er noget værre pis. Det er rigtigt. Now you know, Søren, at Nej. Louise... Skud ud til Søren. Bedste Ja, faktisk så er lige. det, synes jeg, det er vildt. I'm gonna miss you.